Hej, mit navn er Laura. Hej, mit navn er Karoline. Og hej, mit navn er Laura. Ja, vi har valgt at lave det her, Hvad hedder det? den her YouTube-kanal. Ja, fordi at vi synes, det lyder meget spændende. Og så har vi ikke noget, vi har ikke nogen fritidsinteresser. Så vi er ikke rigtig... Det er derfor, vi har valgt at lave det. Vi har slet ikke lavet noget at lave. Nej, vi har slet ikke noget at lave. Nej, vi spiller Hay Day hver dag. Intet at lave. Ja. Så derfor har vi valgt at lave den. Okay, I skal lige se den her film færdig, fordi at vi er ikke sådan nogle nørder, der spiller Hay Day. Det er vi faktisk ikke. Det var bare for sjov. Jeg går faktisk til fodbold. He. Vi skal også huske at være seriøse. Ja. Sammen, Karoline. Giv mig hjørnet. Okay. Som sagt, der hedder jeg jo mig lige her. Jeg hedder Karoline. Jeg er 14 år gammel og bliver 15 til jul. Ja. Og og så i min fritid, der spiller jeg Hay Day. Nej. Jeg spiller fodbold. Og fodbold. Og lidt mere fodbold. Og fodbold. Og hvad laver jeg mere? Så spiller jeg også fodbold. Oh my god. Ej. Ja, og jeg hedder som sagt Laura. Og jeg er 14 år gammel. Jeg bliver faktisk snart 15. Jeg går også til fodbold. Men jeg er ikke så god som Karoline. Hun er meget bedre end mig. Og så... ja, jeg spiller faktisk også badminton. Men det er ikke så tit, jeg til det. Det kunne lige sådan noget hygge noget, så det er faktisk hyggeligt. Ja. Så det var mig. You're so sweet. I got one thing on my mind. Muffins and shoes. You're so sweet. I could just eat you. Wait a minute. That came out wrong. I don't mean that literally. It's a metaphor, I swear. Tak fordi I så med. Thanks for watching. Tak fordi I så med. Det var bare en fornøjelse.